Hej, jeg hedder Marco Utzon Svarsini, og jeg er rigtig glad for at være jeres nye klubmanager her i Helsingør Golfklub. Jeg har glædet mig utrolig meget. Jeg har en del erfaring fra bestyrelsesarbejde i en anden golfklub, men den her historiske golfklub er noget helt specielt, så jeg har set virkelig frem til den her dag. Altså Helsingør Golfklub er det en af de bedste baner i hele Danmark, synes jeg. Jeg har altid elsket at komme her, og vi skal værne om at have fortsat en af de mest inspirerende golfbaner i landet. Jeg vil gøre alt for her i klubben og sikre et godt fællesskab for medlemmerne. Det skal være et dejligt sted at komme. Det er ikke bare en golfbane, det er ikke bare en golfklub, men det er et sted, hvor man kan hygge sig og være sammen med andre mennesker. Men jeg vil også gerne sikre mig, at vi får et godt fundament i klubben for flere medlemmer, og også mange rigtig glade Greenfield-spillere, som vil komme igen og igen. Så vi skal sikre, at det er en klub, der har en stærk fremtid. Jeg glæder mig til at møde jer alle sammen og hilse på jer her i Helsingør Golfklub. Og jeg glæder mig også til at høre jeres idéer om, hvordan vi kan gøre Helsingør Golfklub til et endnu bedre sted at være. Så kom ind og hils på. Jeg glæder mig til at møde jer. Den sad meget godt.